dig sådan en her. Det er bare, det er bare sådan en sædel, hvor der står alle mulige ting at tage afstand fra. Undskyld her, må jeg give dig sådan en her, sådan en flyer her? Det er bare noget. Nej. Det kan godt blive lidt svært, det her. Jeg er bare lige rundt her og fortæller, at jeg ønsker ikke et kalifat i Danmark eller noget som helst. Men om du ved, der er så mange politikere, der siger, at muslimer skal gå ud og sige det. Undskyld, jeg tager afstand fra Sharia Barzaluk, tror jeg. Jeg havde ikke noget med efter september at gøre overhovedet. Jeg kender engang dem, der gjorde det. Hvad så? Jeg kender til dig et eller andet sted. Ja. Jeg har været på DR. Så er det. Jeg har været vært på Aftenshowet. Ja. Fint. Ja. Ved du hvad? Du ved godt alt det forfærdelige noget, der er sket i Paris og alt det der, ikke? Nå, terror der og sådan noget. Ja. Skal bare vide. Og det er dig? Nej, det var overhovedet ikke mig. Og det er faktisk det er meget vigtigt at fortælle, at det overhovedet ikke er mig. Ej, må lige give dig sådan en her. Se, det er et billede af mig. Og så står der alle de ting, jeg tager afstand fra. Tror du, det er sådan resten af dagen? Det er vinteren jo. Det er det. Du vil lige godt have været snestorm og flindekralt kulde. Ja, og jeg tager afstand fra Boko Haram. Ja. Ja. Og sharia-lovgivning. Jeg tager afstand fra alle de her ting. Ja. For ellers så kan I jo være i tvivl, så nu er I ikke i tvivl om, at jeg tager... Har I også... Hvad siger I til det? Jamen, jeg er fuldstændig enig, kan jeg sige. Men hvor er jeres flyer så? Jeg er ude og give alle dem herude på torvet her. En lille sædel om, hvad jeg tager afstand fra. Det har jeg fået at vide, jeg skal gøre. Ja, men det skal du da ikke. Altså, nå hadde vi en nordmann som hadde terror opp i Norge. Vi nordmenn går jo ikke rundt og sier vi tar avstand.